Ja, godmorgen. Jeg vil gerne byde velkommen til det her DIP event, som er koblet med DTU Alumni event. Mit navn er Ulla Svensmark. Jeg arbejder her på DTU i Stakeholder Management kontoret. Jeg kan også sige, for at formalia er i orden, at den her sekvens den bliver optaget og senere publiceret på YouTube. Og nu ved jeg, at playlisten hedder DTU Alumni. Og i dag så skal vi byde velkommen til Jes Broeng fra DTU Fotonik, professor. Og han vil fortælle om åben entreprenørskab. Så velkommen, Jes. Mange tak, Ulla. Og velkommen til alle sammen. Det er tidligt her på DTU. Formentlig ikke, for jeg er i industrien, men så vi kan se, hvordan det er forholdsvis stille på det her tidspunkt. Så tusind tak for at komme. Ja, jeg vil fortælle om åben entreprenørskab, som er en ny måde at spænde virksomheder ud fra universiteterne eller teknologi ind i eksisterende virksomheder. Og essensen i det er i bund og grund folk som jer, der kommer tilbage til DTU og taler med forskerne og hvad der rører sig. Egentlig før universitetet måske erkender, at der er en mulighed i den her teknologi kommercielt og patentere det og forsøge at kommercialisere det via et tech transfer kontor. Så siger vi, lad os byde folk indenfor, som har forretningsindsigt og måske har lyst til at snuse til spændende ny teknologi og så være med til at løfte ud. Så det er sådan essensen i åbent entreprenørskab. Så jeg håber også i slutningen her, at nogle af jer har lyst til at drikke en kop kaffe med mig og nogle af mine kolleger på institutterne efterfølgende. Et andet ting, altså der sker meget på DTU i øjeblikket. Jeg fokuserer på det forskningstunge, men har et stort overlap med de studerende også. Så de studerende er en vigtig ingrediens i at spænde ud, og på mange måder så er de studerende næsten foran forskerne. Altså der er sådan en ånd i øjeblikket omkring, at det er interessant, og man kan forme sin egen fremtid som studerende. Og DTU, billedet I ser her i baggrunden, det er DTU Skylab. Nogle af jer kender det muligvis, og dem af jer, der ikke kender, vil jeg opfordre til at gå en tur forbi på et tidspunkt. Det ligger op i 3. kvadrant og er en stor bygning, som DTU faciliterer med maskinværksteder, elektronikværksteder, 3D-printer, kemilaboratorier også, men understøtter de studerendes entreprenørskab. Og de bruger så i høj grad mentorer, andre folk på universitetsmiljøet, investorer også, som mødes for at løfte de her ting i gang. Super spændende miljø. Grundtanken er sådan set lidt, at vi gør tingene mulige, uden nødvendigvis at forme, hvor det skal hen. Det er jo noget af det smukke ved entreprenørskab, at vi skaber tingene i fællesskab. Noget, jeg kommer ind på her også, det er Berkeley og hvad der sådan rører sig lidt i Silicon Valley. To aspekter på det. Jeg var selv på Berkeley, havde fornøjelsen af at være derovre i 7 måneder for nylig, hvor jeg sad på Engineering Departments, deres entreprenørskabscenter, som er voldsomt succesfuldt. Berkeley ligger ud for San Francisco, samme område som Stanford, og Berkeley og Stanford er ligesom de to universiteter i verden, der konkurrerer om at lave flest spin-out og er mest innovative også. Og nu er jeg Berkeley-mand, så jeg siger, at Berkeley lige har overhalet Stanford i antal spin-outs per år. All inclusive, lidt over 1000 spænder de to steder ud, inklusive alumni-aktiviteter. Berkeley er også interessant i og med, at det er et offentligt universitet i modsætning til Stanford og MIT, så der er nogle ting, der minder om de rammer, som vi har her i Danmark også på DTU. Og så fokuserer de i ekstrem grad på den tunge forskning, også basalt forskning. Det er det universitet med flest Nobelpristager igennem verden, og man ser i stigende grad, hvordan det går hånd i hånd, det her med højteknologisk entreprenørskab, føder visioner og andet ind til grundforskning også, og den anden vej rundt. Så der er nogle meget spændende aspekter, synes jeg, som man sagtens kan drage lære af her, uden at man kan kopiere det fuldstændigt. Og et aspekt, som jeg også kommer ind på det her, det er faktisk undervisning i entreprenørskab, hvor vi tager studerende og arbejder med virkelige sager, og det lykkes kun, hvis vi har eksterne folk, der er med til at guide dem. Så igen tilbage til hovedtemaet her, og forhåbentlig noget, der er aktivt for jer. Lige kort blik på mig selv. Jeg er, som jeg ynder at sige, en lille smule skizofren som DTU-professor. I og med, at jeg på den ene side har en traditionel forskningsbaggrund, lavet noget pionerarbejde inden for lyslederkabler, som jeg kommer ind på om lidt. Det var så basis for at starte en virksomhed op, hvor vi havde en masse universitetssamarbejder stadigvæk, så genererede en hel del publikationer og den akademiske, kan vi sige, profil, og samtidig en masse forretningsudvikling på det her meget tidlige stadie. Og den arbejdede i den virksomhed i 12 år. Jeg fortæller lige om lidt noget af baggrunden for den.
og brugte det egentlig til at komme tilbage til DTU, efter det var blevet en succes, den virksomhed, til at hjælpe med at starte nye virksomheder op. Så det netværk og erfaring, jeg havde fået igennem de 12 år tilbragt i industrien, altså, det var forholdsvis nyt at komme tilbage til DTU, og så gå ud i forskningslaboratorierne og prøve at løfte ny teknologi ud. Og det er noget af det, vi prøver at skalere nu her. Så efterfølgende så har jeg været med til at stifte 4 virksomheder, og mentor og understøtter omkring 10 andre virksomheder fra DTU. Så det er lige fra mit perspektiv, hvis vi dykker lidt dybere ned i det, så er jeg egentlig traditionel DTU-forsker. Så jeg skrev mit eksamensprojekt herude i midt-90'erne, og startede på en PhD inden for lyslederkabler, som man kendte, har kendt gennem 60'erne, og sådan fundamentet for internettet, som begyndte at gryne på det tidspunkt. Og vi så på noget meget basalt. Det var, i stedet for at have sådan et fast glasmateriale, kunne vi arbejde med noget, vi kaldte fotoniske krystaller. Kunne vi lave en struktur, en kunstig struktur, hvor vi understøttede et bondgab for fotoner på samme måde, som en halvlederstruktur har et bondgab for elektroner. Så halvledermaterialet, som er hele fundamentet for computerchips, det findes ikke tilsvarende for fotoner. Så egentlig basal forskning, altså, kunne vi skabe sådan et materiale. Sådan intuitivt, for lige at forstå, hvad det var. Ja, så er det bund og grund strukturer, som har nogle dimensioner, der er på samme størrelseorden som lysets bølgelængde. Og der er sådan et fysisk fænomen, man kender fra det, og det er farverne på sommerfuglvinger. De fleste farver, det er absorption af dyes og andet. Men i sommerfuglvinger, der er det egentlig refleksion, hvor lys af en bestemt bølgelængde lige præcis resonerer med nogle strukturer i sommerfuglvingen og bliver kastet tilbage. Og hvis dimensionerne er lidt større, så går det mod det rødlige, og det lidt kortere, så går det mod det blålige. Og det er faktisk det, man ser at zoome ind på her, så lige omkring en mikrometer. Og det tænkte vi så, kunne man arbejde med de samme strukturer i glas, puste små lufthuller ind i et par tusind lufthuller ind i en hård, tynd glasfiber, og på den måde styre en foton igennem en lyslederkabel. Meget eksotisk. Tanken var dengang at bruge det til telekommunikation. Det er stadig et stort forskningsfelt inden for vores institut her, og telekom dengang var hot, så dykkede lidt, så jeg kommer ind på, men er blevet super hot igen i dag. Baggrundsbilledet her, det er et blik ind i Googles datacentre, hvor man har en masse elektronik, men man har også en masse fotonik, altså lys, laser og lyslederkabler, som vi forsker i. Og lige for at have båndet helt til mit institut i dag, hvor jeg sidder, så forsker vi i de dele stadig det fundamentale også til komponentniveau og op til formater, hvordan transmitterer man de her signaler, så helt over på software-delen også. Vi fik Corporate Venture tilbage i 2000, havde en lang dialog i 99 med NKT-koncernen, og de havde en tradition for at starte højteknologiske virksomheder op, havde blandt andet startet en fibervirksomhed op i 80'erne, voksede den op og solgte den fra, og kernen af dem, der trak fiber tilbage i 70'erne og startede den virksomhed, var i dag, eller på det tidspunkt, CTO i hele NKT-koncernen, Søren Isaksen, som nogle af jer formentlig kender, og han blev intrigued af, interesseret i det her meget eksotiske materiale, vi kom med, men også den vision om, at man muligvis kunne revolutionere fibermarkedet. Så vil sige, lektien med, at man kom med noget, som var yderst risikabelt, men en gigantisk upside, gjorde faktisk, at der var nogen, der var interesseret i at bringe det her videre frem. Og timingen var fantastisk god, kan man sige, omkring 2000, hvor telekom virkelig voksede frem og boblede. Så vi fik en god investering, fik tidligt demonstreret, at de her fiber faktisk kunne guide lys over nogle meter, og sige, at den store vision var stadig intakt, og lykkedes med at rejse omkring 50 millioner kroner af et par omgange til at lave en verdensførende fiberproduktion op i Birkerød, som stadig er der. Og det er et billede ind for renrummene her. Og noget af det, der var interessant, det var, at vi var jo langt fra at have produkter på det tidspunkt, som kunne implementeres i markedet. Men der var en hel del udviklingsprojekter undervejs, som man kunne leve af. Og der var en masse viden, vi havde brug for fra DTU og fra andre universiteter. Så lige pludselig havde vi sådan en økonomisk muskel til at få et meget værdifuldt produktionsapparat, som fødte en masse resultater frem og tilbage mellem universiteterne. Og det, der så skete, så en hel del af i hvert fald dem, der har været i telekom,
er klar over. Det er omkring 2001, så forsvandt den her hype fra telekom fuldstændig. Så nogle fuldstændig vanvittige værdisætninger på virksomheder forsvandt ud af det. Af markedet. Man fandt ud af, at der var en overkapacitet også både på komponenter og på fiberdelen. Og der var nogle, altså sige, nogle barriere også i markedet, så det kunne vokse så eksplosivt bruget ud hos forbrugerne. Så lige omkring 2001, der gik det ekstremt hurtigt. Jeg er sikker på, at der i stort set alle sammen kender den historie. Så den korte version af det var, at vi på det tidspunkt måtte sige, hele den fokus, vi havde, og det, vi satte ud efter, det bund og grund smuldrede under os som fundament. Vi havde stadigvæk lang vej for at komme på markedet, og der var ikke villighed til at investere hverken i os eller nogen, der ville købe os. Så vi havde sådan ret simpelt spørgsmål til os selv på det tidspunkt. Det var, skal vi lukke virksomheden, eller skal vi finde en ny strategi for den her tidlige teknologi? Og vi havde, jeg kan sige, i modsætning til en konkurrent i England, som startede op, også forskningsbaseret som os, de fortsatte vejen og sagde, at telekom, den kommer nok tilbage igen. De drejede nøglen om i omkring 2003, og vi endte med at købe dem i Danmark. Det vi gjorde, som er blevet lidt grundstenen for mig fremadrettet her, det var altså, at vi har noget, der er førende teknologisk her. Det er ikke på plads endnu. Det marked, som vi egentlig havde forsøgt at puste ud på, eksisterer ikke længere. Hvordan får vi fat i nogle andre, som kan give os intelligens på det her marked? Og det vi gjorde, det var, vi var ret åbne for samarbejder med eksterne parter og uden for vores hovedfokus. Så noget anderledes, end hvis man havde en VC, der siger, fokuser på det her, glemt alt andet, så spredte vi faktisk ud. Der er nogle gode lektier i det, når man har noget, der er langsigtet. Men bund og grund, det vi gjorde, det var, vi arbejdede med de folk, vi kalder visionære. Nogen, som så, den her fiber enabler noget nyt. Det er ikke på plads endnu, men hvis det lykkes, så kan der blive et stort marked ud af det, som jeg kan have gavn af. Eller en professor siger, det enabler noget nyt. Jeg kan få et stort navn, hvis jeg kan lave et gennembrud og få testet eller vist nogle ting via de her fiber. Og så sorterede vi meget simpelt i alle de her henvendelser, vi fik. Hvem havde egentlig penge? Så åben dialog. Rigtig mange sagde, at det er en super god idé, det her. Vi kan bruge det, og vi bliver rige. Vi skal nok betale jer, når vi lykkes. Men vi har ikke nogen penge lige nu. I skal lige arbejde gratis for os, eller lidt længere frem. Dem sagde vi nej tak til. Og dem, der sagde, at vi har faktisk nogle penge bagved, enten et government grant, eller vi har en virksomhed, og det er vores udviklingsafdeling her, og vi tror på det her projekt. Så uden at overanalysere tingene eller lave alt for meget finansiel analyse på det, gik vi simpelthen meget simpelt med det filter, der sagde, hvem har penge? Fordi hvis der ligger penge, jamen, så er der formentlig nogen, der tror på det her i en fødekæde også. Så det var de simple lektier. Og jeg har lige et eksempel på det her, mit favoriteksempel. Vi var ude omkring 20 forskellige brancher, men jeg viser lige en enkelt her. Og det var inden for astronomi, som ingen af os havde beskæftiget os med. Vi havde måske en barnedrøm om astronomi, nogen af os. Og der blev vi så kontaktet af en professor i Australien, som sagde, at de der fiber, de er meget avancerede, I laver huller i, men kan I også lave dem, hvor I gør det egentlig med standardfiber, som I meget præcis stabler sammen, det var en del af vores produktionsmetode, og trækker ud, så når man har kerner placeret på bestemte måder, og de skal alle sammen være lidt forskellige. Og han havde omkring $1 million til at få testet det. Og umiddelbart kan man sige, nej, det kunne vi ikke. Men vi sagde ja tak til pengene, og lad os prøve det. Og vi stablede så en fiber op, som I kan se på siden her. Og logikken i den er, at et lille bitte udsnit langt ude stjerner fra sådan en stjernekikkert, den kunne man overlege med fiberen, og så kunne man lave verdens bedste filtre på de her spektrale dele. Vi har et filterekspert blandt andet siden her, Bjarke. Så de fiber gratings, man lagde i det, de var så unikke, så Josh Hawthorne, som han hedder, han kunne blive ved med at publicere og pleje sit meget store ego. En rigtig, rigtig dygtig fyr. Men det der med en visionær person, som siger, at det her, det kan virkelig enable et kvantespring og profilere mig. Det er nogle rigtig interessante første kunder, så visionære. Så det var vores bedste udviklingsingeniør. Vi var omkring 20 folk på det tidspunkt, så vi havde 5 mand på det her projekt. De elskede det her med at ned og møde Australien, flyve ind i små fly til midten af Australien og være på observatoriet der.
tilbage i laboratorierne og virkelig smeltede godt sammen. Og det, der så var lektion, det, der var interessant med at have en ejer som NKT, sagde, jamen, det er godt det her, I afsøger mulighederne. Men husk nu på, at der findes 20 laboratorier eller observatorier i verden. I bruger jeres allerdygtigste folk på det her. Og Josh, næste gang, at han kommer med et projekt, så vil han jo have et nyt kvantespring. Han vil have en ny revolution også. Og lektien er, at det er svært at blive ved med at tilfredsstille de her visionære. Så erkend, at vi nok kommer til at skuffe ham på et tidspunkt, og blive ved med at afsøge de muligheder, hvor der er penge i det, men også hvor der ligger et større marked bagved. Så det var noget af det, der man kan sige, både var godt og skidt. Det gjorde en lille smule ondt på nogle af de ingeniører, som så blev løftet over til andre projekter, som måske var mindre eksotiske, men som havde større potentiale. Og det, som vi endte med, to forretningsområder, som er meget stærke. Det ene er, det I ser i baggrunden her, det er inden for super resolution microscope, som det hedder, verdens højst opløste mikroskoper. De bliver lavet af en virksomhed, som hedder Leica. Og tidligere, når man ser meget, meget små ting, så skulle man bruge laserlys for at excitere fluorescens og fluorofor, hvad man ellers har. Og laser er begrænset til bestemte bølgelængder. Det vi kunne med vores fiber var blandt andet, at vi kunne presse lyset ind med de her huller, altså ekstremt lille område. Så hvis man bare sendte en enkelt laser ind, så eksploderede lyset sådan set til alle farver, sådan en hvidlys laser. Og så kunne Leica så efterfølgende bare med filter vælge, hvad for en bølgelængde man ville have. Så et ret radikalt nyt produkt blev egentlig undfanget i dialog med biologer i Tyskland. Også Stefan Hell, som vandt Nobelprisen i kemi i 14, var med i loopet meget tidligere, 10 år tidligere også, og var en kunde for os. Så meget eksotisk, men der kunne man se, at der ligger altså en industri bagved os, som vi på ingen måde var undfanget af. Og styrken, vil jeg sige, for vores virksomhed var i bund og grund, vi havde NKT som en aktiv bestyrelse. Jeg vil sige, hvis vi var startet op som universitetsfolk, telekom, så havde vi nok blevet ved med den vej for lang tid og knækket halsen. Så det her med at have en aktiv bestyrelse, som kunne være inde og lave en ændret strategi eller en pivotering også og udfordre der, det var meget, meget sundt. Og en lektie, jeg bringer med, som vi kommer ind på senere også. Det andet aspekt var materialeprocessering, hvor vi arbejdede med højeffektslaser, egentlig fundet af nogle programmer helt tilbage til Reagans drøm om et missilskjold, at man kunne skyde missiler ned via laser. Og der ligger nogle meget, meget helt fundamentale forskningsmidler i USA, som vi arbejder med på det tidspunkt. Det gik så ikke videre i den retning, men endte også sidder i dag i den tyske bilindustri til at svejse metaller sammen på biler. Og så min gamle kollega, jeg forlod NKT i 12. Vi var omkring 100 mand på det tidspunkt. De er over 300 mand i dag, køber op og gør det super godt. Min egen historie er, at jeg sad med i ledelsen og chef for vores teknologiske udvikling og tidlig forretningsudvikling og patentporteføljen, som i en sidebemærke, vi havde på et tidspunkt omkring 100 patenter. Vi købte andre virksomheder også, blandt andet den engelske konkurrent her. Så jeg har haft rigtig meget med patenter at gøre, og se også luge ud i det, hvad passer egentlig med den forretning, man har fremadrettet. Retssager og andre gode ting. Virksomheden er 300 mand i dag, hovedsædet i Birkerød, og den vigtigste samarbejdspartner for instituttet stadigvæk, og har genereret et par professorater ud over mit også. Og det, der var lektion for mig, det var, at når man starter nye virksomheder op, højteknologiske virksomheder, så kommer vi jo typisk med en teknologisk baggrund. Så vi har fuld fokus på R&D. Det er ligesom essensen af vores DNA. Nu taler jeg til folk, der sidder i industrien, så I er godt klar over alle de her aspekter, der skal til for at have en succesfuld virksomhed. Men de første spadestik, må jeg sige, inden man egentlig ser, om der er en forretning i det her, og fra mit synspunkt, det er at få koblet verdensklasse salg og marketing på det her. Altså ikke salg, hvor man har et færdigt produkt, men det her business intelligent salg, hvor man har et netværk, man har personlige relationer ind i en business-to-business fødekæde. Jeg kan se, at det her teknologi passer måske det andet. Det er fuldstændig usynligt for forskere ellers at gøre det, og man går formentlig i en forkert retning. Jeg havde lige indledningsvis her en god snak med min gamle medstuderende også, og det kræver typisk noget erfaring. Så det er folk, der har siddet 5, 10, 15, 20 år eller længere i industrien, som siger, kan vi koble dem tidligt på RD-benet?
jamen så spotter man simpelthen opportunities langt tidligere, end man ellers ville have gjort. Og det er, ja, det er essensen i, hvorfor der ligger potentiale på universiteterne, som egentlig bliver overset, fordi man ikke har tidligt nok på den. Og nu skifter jeg lige gear til startup-sporet. Og hvis man så analyserer, hvorfor startups og spin-out-virksomheder fejler, så er det direkte koblet til det her mangel på markedsindsigt. Så det her det er store data, der ser på statistikken, sådan overlevelsesrate for spin-out-virksomheder. Og den ligger sådan på 10 års horisont omkring de 30%. Vi er en lille smule bedre i Danmark, hvis man ser på 5 års horisont. Der er statistikker fra innovationsmiljøerne også nu, der siger, hvordan overlever danske virksomheder. Vi ligger lige lidt over de 40%. Jeg tror blandt andet, fordi man har lidt bedre støtteordninger i Danmark, end man har i USA, som de her tal er fra. Men hovedpointen for den her er i virkeligheden, at grunden til, at startups team fejler, det er ikke på grund af teknologien, men det er, fordi man mangler den rigtige kompetence i teamet omkring prissætning. Formentlig ikke prissætning på det færdige produkt, det kan godt have tydeligt, men i den her tidlige fase, hvordan går man ind og laver forretning egentlig på det halvfærdige produkt også, udviklingsprojekter, og prissætter dem rigtigt. Der vil man som ingeniør næsten altid være for gavmild, specielt hvis man er forsker, der springer ud og skal samarbejde med nogen, man har kendt i forvejen, men man næsten give det væk, fordi man synes, det er jo så værdifuldt bare at få testet videre. Så super vigtig pointe at tænke forretningen ind i det meget tidligt. En anden analyse, nu bliver det sådan fra universiteternes synspunkt, omkring hvorfor er nogle universiteter bedre end andre til at starte virksomheder op og i det hele taget arbejde med innovation. Og det koger ned til sådan 5 hovedpointer. Dem, der er gode til det, det er interessant nok, at de er også rigtig gode til topforskning. Så der er ikke nogen kontrast, når man ser på entreprenørskab og innovation her. Og MIT, Stanford, Berkeley er de der sådan lysende eksempler på det. Men det er faktisk vigtigt, at vi siger, hvis vi skal lave innovation og tage højteknologiske produkter ud, så skal man have så stærk base. Så hvis man ikke er verdensførende på det, så er man bagud fra starten. Og med en lang vej frem, så halter man bagud. Så jeg fokuserer de steder, hvor har vi et forskningsfelt, som virkelig er verdensklasse. Det andet, som de gode universiteter gør, og som DTU virkelig er god til os, det er industrisamarbejde, som man siger etablerede forskningsprojekter med etableret industri. Det har også betydning, og det siger næsten sig selv, at man er vant til at tænke anvendt forskning også. Og det punkt, som vi i den grad mangler mange universiteter, det er det, vi kalder sådan et åbent økosystem med eksterne entreprenører. Så det vil sige, at universitetet egentlig et åbent miljø, hvor folk udefra kan komme ind og hjælpe med at løfte tingene ud. Jeg har sat den rødt her, fordi det er hovedfokus for åbent entreprenørskab også. Og de 2 sidste punkter, det er, at det kræver penge. Så de miljøer, hvor man har venturekapital business angel indover, de lykkes også bedre. Og det sidste er så omkring kulturen, som går mere på universitetet, og man skal være relativt åben i sin dialog med omverdenen. Især på det her helt tidlige stadie. Og man kan sige, det er nogle gange i kontrast med, hvordan man opfatter, når man skal kommercialisere, hvor man siger, hold det helt tæt, fordi ellers så er der nogen, der løber afsted med det fra dig, eller snupper det, eller konkurrent, der tager det. Min oplevelse, som underbygger det her, er, at når vi er på det helt tidlige stadie, så er det simpelthen så svært at få ideen til at sprede sig overhovedet, og få nogen til at arbejde med på det. Så hvis ikke man er lidt mere åben omkring det, så får man egentlig aldrig formet det i den rigtige retning, og så ender man med at kvæle barnet. Og så er det rigtigt, man senere hen, når man begynder at få det, så skal man selvfølgelig lukke til, så det ikke bliver snuppet af konkurrenter. Det sidste punkt, altså her, det er sådan lidt en kæphest også. Forskere er vant til at publicere og skrive artikler, og så tænker man, jamen, så tager markedet ligesom og gør det til gavn for samfundet. Hvor må man sige, hvis det er noget, der er kommercialiserbart, så har man set en tendens til ligesom at lukke sammen om det. Og sige, man skal altså bringe den samme tankesæt over omkring det kommercialiserbare. Fordi i virkeligheden er det der har langt mere potentiale end bare at sende en publikation i stedet og regne med, nogen tager det. Og det er så fundamentet for at have stiftet et nyt program i Danmark, som vi kalder Åben Entreprenørskab. Det er ledt af DTU, og det er bundet op på nogle gode eksempler på spin-out-virksomheder, vi har haft fra DTU. Jeg vil give eksemplerne senere her. Men det, vi har gjort, det er at invitere folk indenfor. Jeg har i første omgang taget mit personlige netværk. Folk,
som har det rigtige tankesæt, er villige til at give gode råd, og hen ad vejen også begynde at arbejde lidt mere som frivillige. Og dem ser vi så faktisk springe på som, medstifter, enten på bestyrelsesniveau, eller nogle gange siger den, det var simpelthen mit nye direktørstilling, jeg havde skabt der, og så springer ind i virksomheden. Og det er et forløb, der typisk tager 1 til 2 år, hvor man finder ud af, er der noget af det her at langsomt arbejde med. Og det har Aarhus Universitet, Aalborg Universitet, IT Universitetet kigget på, og jeg har haft dialog med dem løbende, og nu gået med ombord her. Vi har fået finansiering fra Industriens Fond, 35 millioner, til at bygge et netværk op over de næste 4 år, og gerne skulle være blivende også, hvor vi har et korps af folk, der har lyst til at arbejde med. Så det vil sige, det er ikke kun DTU eller Fotonik, som jeg sidder her på her. Det er Computer også, det er Space, det er andre institutter på DTU, og så helt bredt til i sidste ende landsplan. Så det vil sige, har man en profil og interesserer sig for noget teknologisk eller forretningsmæssigt, så kom til mig, og så bliver, hvis jeg har lyst til det, bliver mappet ud, og så kan vi også begynde at henvise til andre universiteter, selvom vi selvfølgelig foretrækker det to først og fremmest. Måden vi gør det på, indledningsvis, så er det ret uformelt. En kop kaffe med mig for at se, om der er et match. Og så laver vi meget ofte det, vi sådan siger, en prototype virksomhed. Så inden vi spænder virksomheden ud, så prøver vi egentlig at arbejde, som om vi var en virksomhed, inklusiv et bestyrelse. Så vi har sådan nogle pilotbestyrelser eller prototype bestyrelser, som består af 3 til 5 personer, sådan ideelt fra mit synspunkt. Og de arbejder så de her 1-2 år med for at se, om der er en mulighed. Og jeg har taget 3 eksempler op her, for lige at give en fornemmelse af det. David Hardwick er amerikaner. Han er 78 år i dag. Han har været direktør i nogle af de store selskaber inden for vores felt. Jeg kendte ham fra min gamle virksomhedsrolle, hvor jeg havde lavet en tung licensforhandling med ham. Man havde fået opbygget en god relation. Og efter jeg kom til DTU, så sad jeg og spiste frokost med ham til en konference. Og så sagde han, ja, det er jo super spændende, det du laver på DTU. Kan du ikke bruge mig, selvom jeg sidder i USA, fordi jeg hjælper mit gamle universitet? Altså, det har gjort sådan en stor forskel for min karriere. Så jeg er mentor for dem, hjælper startups, og jeg donerer en del af mine penge. Det gør man jo i USA. Og jeg kunne da godt tænke mig at hjælpe dig også på DTU. Så fra at tage, han var executive konsulent, den virksomhed, som jeg forhandlede med, $1,000 i timen, tror jeg, de betaler. Så sagde han, jeg betaler flybillet og mit hotel, så skal du ikke andet, så jeg har så nogle dage, en lille uge, hvis du har lyst til det. Og det startede vi på allerede for 4-5 år siden, og han er bestyrelsesformand i 2 af vores succesfulde selskaber, og hjælper studerende også, kommer til Danmark et par gange om året. Så er der Bent Bischoff. Bent er fra finanssektoren og har siddet i London i 25 år. Tunge pengekasser derovre. Rejst jorden rundt og af personlige årsager har haft problemer med hjertet. Sagt, nu er jeg nødt til at skalere ned. Jeg vil gerne se min søn vokse op også. Og hvad er egentlig interessant for mig som person at arbejde med? Jamen, det er at hjælpe unge folk igen og være med, hvis der er en lovende virksomhed. Der er selvfølgelig også, kan man sige, økonomisk upside i det her, hvis det lykkes. Så Bent kommer tilbage og hjælper os. Andreas Tygo er en af mine gamle studiekammerater. Han lavede selv en startup tilbage i 2000, arbejdede med den 1 år eller 2, og det ikke lykkedes. Og så gik han mere corporate-vejen. Han blev patentadvokat og sidder i Mærsk i dag, Mærsk Drilling og chef for deres patentafdeling. Og jeg ringede til Andreas, da vi havde en virksomhed, som var på vej ud og sagde, at vi har nogle patentudfordringer her. Vi har brug for en, der sådan strategisk kan hjælpe os med at manøvrere os i det her landskab. Og Andreas var så super hjælpsom også og har siddet og hjulpet den virksomhed. Og også nogle aftener har siddet og lavet noget patentarbejde eller strategisk arbejde, som havde kostet kassen ellers. Så meget værdifuldt og afgørende for de her virksomheder. Så det er ligesom måden, man kan sige, give lidt igen til universitetet, blive klog på noget og finde ud af, at det her er en interessant sag. Og så forsøger det her board jo så at bruge sit eget netværk til at lande nogle tidlige udviklingskontrakter. Og vi laver typisk de udviklingskontrakter i 2 faser. Hvor siger, første fase, jamen der bliver vi på universitetet. Vi har ikke stiftet virksomheden. Så det er egentlig et forskningssamarbejde med den her potentielle kunde. Og så er der normalt en gate der, der siger, hvis det går godt, jamen så forpligter virksomheden så til at tage næste fase. Og vi vil så spænde virksomheden ud, og det vil sige, at det er en spin-out, som allerede har en kunderelation etableret her.
Så en meget mere sikker og afprøvet vej for at starte virksomhed op, end man har en god idé som forsker og siger, åh, nu tager jeg chancen og springer ud for måske penge til min gode idé, men med i bund og grund ikke, at markedet kan bære. Så tilbage at arbejde med de her visionære kunder for at generere den første indtægt og det rigtige team omkring, sådan kerneteam omkring virksomheden. Giver det mening? Ellers stille spørgsmål undervejs. Ja, så helt overordnet, det slide, jeg har taget fra min Berkeley-tid her også, siger, og de er sådan ret skarpe i mailet derovre. Jeg siger, som universitet er vi nødt til at få aflevet den her misforståelse med, at det er os, der laver startups. Så der er en forestilling om universitetsverdenen, hvis man er lukket. Jeg siger, vi har så dygtige folk, vi har så god teknologi, det bringer vi bare til markedet. Det er simpelthen ikke korrekt. Altså tallene viser, at 90% af startups, altså nystartede virksomheder, det er faktisk folk, der sidder i industrien. Vi talte sammen om det indledningsvis her. Når du sidder i en større virksomhed, når du har industrinetværk også, så de her, nu er det Silicon Valley, der er sat på her, når man sidder i en stor virksomhed og begynder måske at blive træt af sin chef, eller siger, det kan jeg gøre bedre det her, og kender de rigtige folk og ser det hul i markedet, når de folk starter op og går sammen, så er det langt mere succesfuldt, end hvis universiteterne prøver at tage en teknologi ud. Der er gerne og ofte samarbejde med universiteterne, det vil sige dels dygtige folk og teknologier, som supplerer eller understøtter det, man ved, men essensen og nøglen af det, det er faktisk folk i industrien. Så, og det er sådan en anden misforståelse også, det er, at når man spørger folk, hvor gammel tror I den first time CEO er i Silicon Valley? Så tænker de fleste Mark Zuckerberg eller andre unge, fordi det er dem, der er blevet sådan lidt hypet og rockstjerner. Ikke noget i vejen med dem, men man skal bare vide, at det er faktisk undtagelsen. Så den her universitets-dropout, eller lige efter universitetet, der starter op, sandsynligheden for, at de lykkes, er meget, meget lav i forhold til den erfarne. Og førstegangs direktør i Silicon Valley, gennemsnitsalderen der, er faktisk 45 år. Så det understreger lidt omkring, hvor vigtigt det er at forstå, at det er erfaring, der tæller her. En anden point er så, at erfaringen koblet med den unge faktisk, altså de unge kræfter, øger sandsynligheden endnu mere. Så det ideelle match er egentlig folk, der er erfarne, og unge folk med drive, og som også gider tage alt det besværlige arbejde, som man, og småtingene også, som man måske har glemt, hvis man sidder i en større virksomhed, der også skal laves. Så den der kombination med ung og gammel, det er det, vi efterstræber. Den her, det er til meget provokerende også, men det er i bund og grund til nogle af de forskere, jeg ser, som mener, det er så værdifuldt, det de sidder med, at man tænker, nu skal de her eksterne folk altså ikke komme og tage det her fra mig. Så jeg arbejder en hel del på forventningsstyring, også internt på universitetet, at sige, at vi har brug for folk, der kommer og hjælper os med at tage tingene ud. Og det tog mig sådan et stykke tid ligesom at knække psykologien i det, men psykologien er faktisk, at en professor, det er typisk de ældre, som holder fast på det, og det er langt fra alle. Men noget af psykologien er, hvis man har et forskningsfelt, hvor man er højt profileret, og man bliver inviteret verden rundt for at fortælle om sin forskning. Hvis man laver en startup-virksomhed, og den måske fejler, så kan det måske se ud som om, at det her forskningsfelt er mindre værdifuldt. Så derfor så er der egentlig et risikoelement i, jo ældre man bliver, og jo højere pedestal man har. Med mindre man finder ud af, at lad nu andre tage over og styre det her, så er der størst sandsynlighed for, at det lykkes, men der er bare en stor risiko ved det her. Så hele tanken for mig er at sige, jamen, for folk, altså, lad dem give slip, lad de eksterne folk få det med, og så prøv heller måske at lade din forskning understøtte altså flere opstartsvirksomheder over tid, for så vil du se den her dynamik tilbage med dig til det. Så slip kontrollen af lidt budskabet til forskerne her. Der er også store data, der viser i bund og grund, at det går bedre, hvis professoren har en reduceret mængde ejerandel og helst ikke en kontrollerende rolle. Så skifter jeg lidt gear til undervisningen, men også hvor forhåbentlig nogle af jer kommer ind her. Noget af det, der var super interessant ved at være på Berkeley. Jeg sad i Engineering Department, og der er undervisning i entreprenørskab, og de havde nu 12 års erfaring i det. Altså, oprindeligt så startede vi ud med at lære folk business skills. Så jeg siger, at vi kommer med teknologer, nu skal de starte op, og de har brug for at lære forretning. Og det er også rigtigt.
Men det, de sådan i stigende grad har fundet ud af, det er, at hvis vi lærer dem psykologiske aspekter også, altså konflikthåndtering, personlighedsanalyse, hvordan spiller jeg sammen med andre, så havde det endnu større effekt. Så i dag så er det faktisk sådan en palette af ting, de underviser i. Og det er sådan et program, er egentlig, de har en programpakke, men altså, hvis man ser det som ret simpelt, vi har skills, det kan være vores tekniske skills, eller vores finansskills eller business skills på en akse, det er simpelthen sådan en hardcore ting. Og så har vi så en anden akse, som er lidt mere psykologiske. De bruger ordet street smart, altså hvordan begår man egentlig blandt andre mennesker? Kan vi løse en konflikt? Kan vi gå fremad? Kan vi håndtere forskellighed også? Kan vi få folk til at hjælpe os? Kom ud over den der comfort zone og blive stærkere på de elementer. Det arbejder de med. Vi bringer det ind i undervisningen også her. Der er et par enkelte i publikum her, som er mentorer på mit kursus også. Det er noget af det, der er mest interessant faktisk at se, hvordan man kan flytte nogle studerende over et semester også, når de tør gå ud og prøve at spørge, hvem kunne være en potentiel samarbejdspartner til det her, i stedet for at modne teknologien. Så jeg siger, nu er den ikke helt klar nok til at vise det frem. Altså skub dem over til at komme ud og få dialogen er rigtig interessant. Og så meget poppet, hvad er det egentlig, vi går efter med de studerende at prøve at dyrke. Vi prøver at få sådan tre typer frem. Hvis vi har et stærkt team, så skal vi altså have en, der forstår at sælge og få forretning i det her. De kalder den hustleren. Vi skal have en hacker. Altså, det nytter ikke noget, at vi kun er street smart og det her. Vi skal også have noget, hvor vi løser noget teknologi. Så vi har brug for en hacker til at bygge tingene, løse teknologien. Og så det sidste punkt, som jeg ikke har fokuseret specielt meget på, men som siger, den her hipster også, altså få det til at se lækkert ud, selve produktet, få det kommunikeret i de rigtige kanaler, få det til at være den ting, som man snakker om i miljøet. Har I hørt? Det der opstartsteam, eller det der bobler på fotonik, det er altså hot. Der er en investor, der er interesseret i det. Ham der business angel, der er interesseret i det. For det her hjul til at spænde og se en startup. Ikke som sådan en lineær proces, hvor man tjekker af undervejs, så pakken klar, præsenterer til investor. Men man går rundt og arbejder på sine stakeholder og får noget positivt spiral omkring det. Så det er lidt det. Og så har jeg lidt show off her. Nogle af mine meget dygtige studerende, Jakob og Elisabeth, har arbejdet med Sundt Lys og arbejdet med Københavns Kommune. Kommer ind på detaljerne senere, og se sådan nogle studerende, der bare blomstrer, og have følelsen af lige pludselig, at teknologi er spændende, men det kan bruges til noget. De får noget positiv feedback også. Det er simpelthen lidt som en raket på nogle af de studerende. Så det er fantastisk at være med til at understøtte det. Så vil jeg vise nogle eksempler på de virksomheder, vi har spundet ud, så jeg kan få en fornemmelse af, hvad det egentlig er. Norlæs var det første virksomhed, jeg kastede mig over. Et forskningsfelt, hvor vi arbejdede, vi havde en gruppe forskere på DTU, fire forskere, alle sammen erfarne, som lavede verdens mest kompakte og effektive synlige laser, en grøn laser. En hel del EU-projekter havde de haft med kommercielle kunder, i de her partnerskaber også, som brugte laseren. De havde vundet Venture Cup og fået en del innovationspriser. Så det var lidt sådan, man kan sige, en overmoden teknologi i forhold til at spænde ud. Men der var ikke nogen af de fire forskere, som havde lyst til at springe ud. Så vi satte sådan en prototype pilotbestyrelse op, inklusiv David Hardwick, jeg nævnte før, og to andre, inklusiv Peter Skovgaard, som er i midten af billedet her. Og han er en af mine første ansatte i min gamle virksomhed. Fantastisk projektleder. Og som uden at afsløre for mig, måske begyndte at kede sig lidt der, hvor han var. Altså at Peter kom tilbage og giver os nogle gode råd på den her sag. Og i løbet af et års tid kunne man se, at en af de her EU-partnere faktisk havde større potentiale end kun lige det, vi fokuserede på. Snævert i EU-projektet, lavede en udviklingskontrakt med dem og startede virksomheden op. De har i dag rejst omkring 30 millioner kroner. Investorer, business angels og en hel del EU-midler også. Er nu 10 mand på vej til USA med to mand. Og meget interessant, den her aktive bestyrelse har været inden faktisk at dreje noget af det teknologiske platform i en lidt anden retning, end man ellers ville have gjort. Så meget værdifuldt. Jeg skal også sige, at den unge mand, der ses heroppe, Oliver Witt, han er CBS-studerende, kom ind på det her kursus, som vi underviste i på DTU også, og var så at sige, hustleren, hipsteren på det team også, og var helt afgørende. Så jeg forsøger også med studerende at se, kan vi tiltrække CBS-studerende for eksempel til vores teams. Så er der Bifrost Communications,
som er igen en forskningstung enhed. Jesper BMC er en af mine gamle studerende, som jeg vejledte, inden jeg sprang ud. Han var blevet på DTU, har haft en god karriere, blevet lektor i dag, og havde en række opfindelser, som så interessante ud. Men tænkte ikke nødvendigvis på at skulle lave en startup, regnede med, at der var nok en industrispiller på et tidspunkt, der ville købe de her patenter. Hvilket ikke sker. Så igen satte vi sådan en prototype bestyrelse op, trak en ekstern mand fra vores institut, som har siddet i USA mange år, Bo Petersen, været succesfuld. Og han gik sammen med Jesper og fandt noget potentiale i den her teknologi. Og jeg vil lige vise jer filmen, hvor Jesper fortæller om det. Alle sammen. Det hjælper mig at byde velkommen til Jesper, CTO og co-founder af Bifrost Communication. Skal jeg lige sørge for, at jeg skal se den? Tak, Reiner, for den fantastiske introduktion. I den nordiske mytologi, der er Bifrost regnbuebroen, der forbinder verdenerne. Med andre ord, den bringer mennesker sammen over lange afstande med lys i forskellige farver. Det samme gør vi ved internettet i Bifrost. De fleste af jer, der sidder herude i lokalet i dag, I har ikke fibernet installeret i jeres hjem. Det har I ikke, fordi operatørerne har utrolig svært ved at tjene penge på at rulle fiber helt ud til slutbrugeren. Det er fordi, at den central, de sender fra, den skal være mindre end 10 km fra hjemmet, og de kan kun sende én kanal på fiberen i den del af netværket. Det betyder, at de skal bruge en hel masse centraler og en hulensbunke fiber for at servicere et givet område. Med Bifrost teknologi, så kan vi forøge den afstand fra 10 km til 40 km. Og vi kan samtidig, fordi vi kan sætte flere kanaler på fiberen lige pludselig, så kan vi sætte 8 gange så mange brugere på den samme fiber. De to ting til sammen, det gør, at centralerne, de kan fjerne 90%, eller operatørerne kan fjerne 90% af deres centraler. Derved kan de spare en masse penge. Samtidig så reducerer det energiforbruget dramatisk, fordi det er lige præcis i de centraler af hovedmængden af den her energi, den bliver brugt. Hvis vi tager et eksempel til TDC i Danmark, så ser I her et kort over deres centraler i Danmark. Der er temmelig mange af dem, og det her det er altså ikke de små grønne gadeskabe, I kender. Det her det er bemandede centraler, så de er temmelig dyre. Med vores teknologi, så ser det sådan her ud. Vi har fjernet langt de fleste af dem. Godt. Altså det der er pointen med den her sag, det er, da jeg mødte Jesper, da jeg kom tilbage til DTU, der fortalte om den her super spændende teknologi, som var vixelbaseret kohærent detektion, som kunne forbedre følsomheden med et eller andet også. Jeg forstod noget af det, men i virkeligheden totalt sort snak. Og efter vi havde Bo Petersen på, som vi ser her, Bo er i dag direktør Jesper og CTO, arbejdede med den her sag, fandt potentiale i det. Jeg vil sige, så lavede for det første et nyt patent også, men var i stand til at kommunikere, som I hører Jesper gjorde her til Danish Tech Channels. Så virkelig sætte visioner på det her også. Få det op på det plan, hvor man siger, der er noget rigtig interessant, selvom det er kun en flig, man har forbedret hernede. Ja, når man lige begynder at folde det ud og sige, det enabler faktisk hele det her store billede. Så altså har man sådan vendt det lidt på hovedet i forhold til forskerne, der kommunikerer noget meget, meget teknisk ud, og som bund og grund drukner markedet. Så en rigtig interessant rejse for det her selskab. Vi kender sikkert fyrene til højre for Jesper, med et meget, meget stolt øjeblik for gutterne. Fauna Photonics, det sidste eksempel, jeg vil vise her, det er en startup-virksomhed ud fra DTU, en forsker, der arbejder med insekter, og tæller insekter op og se på, hvordan de bevæger sig rundt. Det gør man typisk med et net, fange insekterne, eller en honningkrukke fanger insekter, ind og kigge på mikroskopet, analysere, hvad for nogen det var, 2 måneder efter finde ud af de der 10 samples, man havde, hvad var det, og så tror man har et billede på, hvordan de her insekter bevæger sig. Sådan har man gjort i årtier. De gik sammen med en forsker på Lund Universitet, der arbejder med lysradar,
og en tidligere CBS-fyr, som har siddet Goldman Sachs også, meget finansiel baggrund også. Men de tre startede Fauna Photonics og trak mig ind som rådgiver også, og har en meget spændende virksomhed i dag, hvor de simpelthen med en laserstråle kan scanne ud over en mark og øjeblikkeligt bestemme op til 1 million insekter. Ser simpelthen på vingeslaget, på altså frekvensen af de her insekter, på størrelsen af dem og pigmenteringen i det. Så vil sige en revolution inden for digital farming, som er ret hot og på vej til at blive interessant. Og det spændende er selvfølgelig, at så behøver man ikke sprøjte og slå alle bierne ihjel nu her, så en god tjeneste gør vi formentlig også verden. Noget af det mest interessante og det sværeste at have med at gøre ved entreprenørskab, det er timingen i det. Så jeg vil sige, hvis vi har en god teknologi, vi har et godt team, hvordan finder vi så ud af det sidste afgørende element, når man ser for, at tingene skal lykkes, det er timingen. Og jeg bruger tit det værktøj, der hedder Gartners Hype Curve. Nogle af jer kender den, men det den i bund og grund gør, det er, at den viser interessen eller sige, lidt hype omkring en teknologi igennem sådan en livscyklus. Og det, der typisk sker i den helt tidlige fase, hvor det kun er i forskningslaboratoriet, det er, at der er ingen, der kender den, så man starter stort set nede ved nul. Hvis der så er en trigger, man siger, den her teknologi, for eksempel vores fiber med huller i, jamen de kan måske bruges til noget fibernet, så kan det skabe en interesse. Og hvis timingen er rigtig, og potentialet er stort, så kan det tage det her faktisk et oversving, hvor man overforventer, hvad en ny teknologi kan. Så modnes teknologien, man fandt ud af, at der var nogle begrænsninger i det. I vores tilfælde, de her huller, de klappede sammen, så man kunne faktisk ikke bruge dem teknisk til det, vi ville. Eller markedet kollapser, eller nogle gange begge dele. Og så er der sådan en stor nedtur, hvor man ikke kan rejse penge til det her. Det er kendt, der er andre spillere i feltet, og man slås lidt for i bund og grund at overleve. Og så hen ad vejen, så vokser der faktisk noget reelt forretning op. Teknologien begynder at blive imod. Man har fået spottet, hvor er der de markedsmuligheder. Og så vokser der sådan en mere stabil forretning op. Så det er interessant for os det at finde ud af med teknologi. Jamen, er man hernede, er man i noget som, wow, det rykker timing rigtigt, så skal man altså være hurtig. Måske venturekapital, måske endda sælge sit selskab, inden man ryger over på den anden side. Er man her, det er crowded, og det er måske hot og spændende, men der er for mange om feltet, så kan man næsten glemme det. Herover der kan man lave forretning. Man kan ikke bilde folk ind alverden, og de får noget. Man kan lave en stabil, god forretning, hvis man virkelig har noget, der er værdi, som passer ind i en fødekæde også. Så der er ligesom sådan tre vinduer, man skal være opmærksom på. Og jeg viser tit det her eksempel, som er en teknologi, der var meget hyped for nogle år siden. Et Silicon Valley firma, Magic Leap, som lavede Augmented Reality. Som, må man sige, det er lidt forsinkelse på lyden. Forestillingen om, at vi alle sammen skal have data flettet ind med vores virkelighedsoplevelse. Det her, det er, jeg mener, det er 3D-holografi også. Så uden noget udstyr kan man rent faktisk få data visualiseret i det rum, man er i, eller man som kirurg for eksempel kan operere på noget, men i sit synsfelt kan man samtidig få information omkring præcis det, man står med. Eller vores teenager, der spiller computerspil foran skærmen, kan måske i stedet for at rende rundt inde i huset eller nede i kælderen, hvor en alien popper op foran en. Så kæmpe potentiale bliver der ligesom vist i det her, og investorer smider millioner af dollars i det. Det er faktisk lidt på vej ned af bakken i øjeblikket, augmented reality. Så det er et svært sted at starte op i. Et andet eksempel, jeg har, det er 3D-printing. Og jeg ynder at spørge, hvor folk opfatter 3D-printing egentlig er på hype-kurven. Og jeg ved ikke, om der er nogen bud på 3D-printing, hvor de befinder sig. Jeg vil sige, der er ikke nogen forkert svar her, fordi det interessante er, de første 3D-printer blev lavet for mange år siden, og de har fundet vej ind i industrien nu, som sikkert er bekendt med. Så det er ligesom en moden forretning der, som er etableret. Så er der 3D-printer til hjemmet, og det befinder sig faktisk på den her nedgang. For nogle få år siden, der var det hotte på vej op. Der var ligesom en anden næste generation af 3D-printer, som ikke de der store industrianlæg, men opstarts unge folk sagde, lad os få det hjem til forbrugerne meget billigere. Formentlig skal hver forbruger have sin 3D-printer. Grunden til, at det så er gået ned i dag, det er, at der er mange om det, der har kastet sig over det her, og man har også fundet ud af, at det er ikke os alle sammen, der gider printe skeer og kopper og dimser og dutter ud. Så virkeligheden er markedet mindre, end man for nogle år siden troede. Og så noget, der ligger
på vej op ad hypekurven, det er 3D-printing af biologiske væv. Så samples, eller som man kan tage en vævsprøve fra en person, faktisk fra huden, der kan man rense stamceller op for det, multipotente stamceller, og i bund og grund dyrke, hvilken som helst celle man vil have for kroppen. Det er visionen. Og der arbejder man så på at printe væv, som man efterfølgende kan implementere som et organ, som så kan gro frem naturligt. Man arbejder også med det i forskning inden for fødevareindustrien, hvor man siger, at i stedet for at slagte køer og grise, og der er mange, der synes, det er ubehageligt, inklusive mig selv, hvis nu man faktisk kan dyrke de samme kødceller, og der starter man faktisk i øjeblikket med at lave noget væv, som man 3D-printer op og begynder at dyrke ud for det. Så stadigvæk på forskningsstadiet, men hvis man ser det på den her hype curve, så ligger 3D-printing hver sit sted. Det sidste punkt, som jeg har, som vi selv arbejder med, det er brain tech, altså teknologi, der påvirker vores hjerne passivt, aktivt og spiller sammen med os. Og det befinder sig sådan blandt andet her, hvis vi siger brain-computer interface. Og lige et helt nyt eksempel her fra august måned, der annoncerede Elon Musk Neuralink. Jeg mener, han investerede omkring 100 millioner dollars i det, hvor tanken er at hjælpe folk, der har vanskeligheder med at bruge et arm eller ben og neurologiske årsager. Altså, kan man lave et implantat direkte på hjernen og begynde at hjælpe den slags mennesker? Jeg har så snakket med investorer også som i Silicon Valley, som er meget visionære, næsten skræmmende visionære. Siger, når nu vi har de her stamceller, når vi nu kan opdyrke dem og også dyrke neuroner, jamen, så kan man jo i princippet tage et skrab for mig at dyrke mine egne neuroner og sætte på sådan en implantat og hen ad vejen så få udvidet min hjernekapacitet. Så sunde mennesker, raske mennesker også her, som får overmenneskelig hjernekapacitet. Det er nogle af de der ting, som er meget visionære, som kan bruges positivt, men også kan være ret skræmmende, men som ligger på sådan en hype curve der også. At de virksomheder, som starter op med sådan noget teknologi inden for det felt, kan lige pludselig ryge ud af proportioner omkring værdisætning også. Så er der Mark Zuckerberg, som har annonceret også i år det projekt, de kalder Typing by Brain. Tanken er egentlig ret simpel. Det er, at hvis man ser på et tastatur, og man lægger en kodning ind, det er typisk nogle blinkende billeder i de forskellige taster, jamen, så kan man simpelthen aflæse hjernen. Hvis du kigger et bestemt sted, jamen, så resonerer det lidt med dit synsfelt, og så kan man via elektroder egentlig aflæse det. Og det vil sige, at man begynder med at kunne kigge rundt og kunne skrive uden at bruge hænderne. Så er rigtig interessant for folk, der er handicappede. Men Zuckerberg siger her, at det betyder, at det er den næste teknologi for at begynde at skrive op til 5 gange hurtigere, end vi gør i dag. Så det vil sige, på vores iPads eller på vores telefon, jamen, så kigger vi lige rundt og staver. Og det går altså meget hurtigere, end hvis vi skriver. Jeg har arbejdet sammen med kolleger på DTU med også noget BrainTech, hvor vi i første omgang gik ind og arbejdede med stimulering af døgnrytmen og stabilisering af det for ældre. Problemet er, at ældre mennesker, de kommer ikke ud og rører sig. De får faktisk ikke det sollys, som har en lidt kraftigere blå komponent om formiddagen, som er med til at kvikke os op. Og det kunne vi så bringe ind via LED på sengeafsnit også og plejehjem. Vi arbejder nu sammen med Berkeley, hvor vi ikke bare går ind og stimulerer hjernen og døgnrytmen her, men hvor vi faktisk går ind og pulserer noget af det her lys, og går ind og stimulerer en reaktion i hjernen. Og nogle af de, man kalder det oscillationer, gamma-oscillation blandt andet, når vi tænker, så er det nogle elektriske signaler, der foregår i sådan en oscillation også. Og det viser sig, at hvis man er på vej til at udvikle demens eller Alzheimer, eller når man har det, så bliver de her slået i stykker. Og der går vi så ind nu og begynder at stimulere faktisk en genetablering af den sunde hjernefunktion, hvor man har via museforsøg vist, at man kan bremse Alzheimer, og man i nogle tilfælde kan forbedre hukommelsen også på mus. Så en meget spændende forskning, som vi har lige i øjeblikket i samarbejde med Berkeley, og hvor vi så parallelt prøver at bygge en prototype bestyrelse op på og forme den. Sidste element, jeg vil have det er det her med, når man er åbent og tingene knopskyder. Så havde vi et rigtig interessant aspekt også på det her sunde lys til de ældre, og som kom ud af en privat samtale, jeg havde med en ven, som har relationer til Team Danmark, og han sagde, at det der med de ældre,
der skal op og aktiveres og sove godt om natten. Det er faktisk super vigtigt også i det andet ekstrem af mennesker, nemlig vores ultraatleter. Altså der, hvor man er inde og trimme al performance via træning, mad osv. Så en af de største problemer for svømmerne, og det er jo et halvt år inden Rio det her, det er faktisk, at de konkurrerer jo over en uge. Og de har nogle indledende løb, hvor de bare skal være på toppen. Konkurrencen er så hård. Og hvis de ikke kan falde i søvn bagefter, så underperformer de efterfølgende. De tager en hel del koffein, sådan at de er kvikke og reagerer hurtigt. Men det gør så også, at de ikke kan falde i søvn bagefter. Så bekymringen er, ligesom, at man degraderer over tid. En anden pointe var så, at Rio faktisk er tidsforskudt i forhold til Danmark. Og oven i købet skulle de konkurrere kl. 12 om natten, lokaltid. Og man ved, at kroppen performer bedst muligt. Altså verdensrekorder bliver slået omkring kl. 12, et stykker, altså dagtimerne. Så kunne vi regulere hele det her døgnrytme ind for dem, så når de performede, altså var de på det rigtige tidspunkt kropsligt, kunne vi reducere koffeinen også og få dem til at performe bedre. Vi arbejdede så sammen med Jeanette Ottesen, I kan se her, testede hendes reaktionstid, testede, hvordan det her blå lys kunne påvirke dem. Og det her billede, det er... har nogle af jer sikkert set før. Pernille Blume på sidste dagen var jo meget fortjent chokeret. Hun ser ked ud af det her, men var jo virkelig fantastisk glad, fordi det lykkedes at vinde guldmedaljerne her. Og det samme gjorde holdkappen. Og vi har en flig, vi var i hvert fald meget stolte over det resultat her. Om det er placeboeffekt, vi har ikke evidens nok for det, skal jeg sige som videnskabsmænd, men vi kunne se i hvert fald, at de performede bedre relativt til deres konkurrenter ind over konkurrencen her. Og det, vi havde mappet ud, at vi kunne forbedre med, det var optimalt 20 millisekunder. Dels kort en lille smule reaktionstiden også, og så det her søvnrytme. Og forskellen på Pernilles guld og til sølv, det var præcis 20 millisekunder. Så det er... Det var et meget stort overblik her. Man kan sige, både nogle metoder, vi arbejder med for... Hovedpointen er at få folk ind, få spredt vores idéer og få også aktiveret folk til at være med til at løfte ud til undervisning. Og så det her med, at det knopskyder nogle gange nogle superspændende relationer. Vi arbejder videre med atleter her, skal jeg også sige. Nu er tanken også at komme ind på nogle af de store amerikanske, de helt store sportsgrene også. Det betyder rigtig meget, når de rejser frem og tilbage. Så der er også, hvis der er nogen, der har sportsinteresser, så der ligger også noget der interessant. Så med det, så vil jeg... blive hængende her efterfølgende, tage imod spørgsmål, og så en åben invitation til jer alle sammen, til at tage fat i mig og mødes på instituttet også. Og så håber jeg, at jeg synes, det var interessant. Så tak for opmærksomheden.